Hej med dig, det er Brian fra Flixnyt, lige en hurtig guide til, hvordan du slipper af med de gule undertekster på Netflix. De fleste af os har nok set en serie eller en film som denne her med gule undertekster. Og det skyldes jo, at Netflix er fra USA, hvor man de få gange, man har brug for at undertekste noget, vælger den gule farve, fordi den står så bedre på en hvid baggrund. Herhjemme er vi dog blevet vant til de hvide undertekster på en sort baggrund. Og det er super enkelt at ændre på Netflix. Lad os lige stoppe serien her, Under the Dome, og så går over på vores Netflix-konto, det vil sige, nu skal du logge ind på netflix.com. I øverste højre hjørne, der finder du din profil. Det kan være, du har sat profilerne op, så hver enkelt medlem i familien har sin egen profil. Det betyder, at du skal gå ind og ændre underteksternes udseende på hver enkelt profil. Hvis du kører kun med en enkelt profil, så er det bare at gå herop og vælge din konto. Og i det næste vindue, der vælger du underteksternes udseende her. Og så kan du gå ind og ændre tekstfarven, hvis du vil have den hvid. Det her er hvid med en sort skygge. Du kan også vælge at få en baggrund på, en sort bjælke, som vi kender der hjemmefra. Og du kan også lave bjælken halv gennemsigtig, hvilket er det, de danske tv-stationer kører med. Hvis du ønsker at krydse der. Hvis du ønsker, at underteksterne skal være større, så er det også her, du ændrer på det. Og du kan også ændre på selve skrifttypen på underteksterne. Alt, du skal gøre nu, det er at gemme, gå tilbage på din film, og så trykke opdater. Nu har du ændret undertekster's udseende, så det er det, vi kender herhjemmefra. Hvide undertekster på en sort baggrund. Rigtig god fornøjelse med Netflix, og husk, at du finder Flixnyt på flixnyt.dk. Der kan du melde dig til vores nyhedsbrev, så opdaterer vi dig løbende med alle nyhederne på Netflix, og gør sådan, at du får mere ud af Netflix. Rigtig god fornøjelse!